we touch, you inspire. Feel it changing me tonight. So take me up, take me higher. There's a world not far from here. We can die in desire. Hearts alive, firestorms, and when they strike, we feel the love. Sparks will fly, they ignite our bones, and when they strike, we light up the world. Hearts alive, firestorms, and when they strike, we feel the love. Sparks will fly, they ignite. Hvordan var det at komme i gang med træningen igen? Ja, godt spørgsmål. Det var dejligt. Det var dejligt at se drengene igen. Og det giver lidt her til sidst i ferien med at komme i gang. Jeg skal lige have banket lidt rust af, kan jeg godt mærke ude på banen. Men det er dejligt vejr, og godt at se drengene, så det var godt. Hvordan har formen det? Har du nyt juleferien lidt for meget, eller hvordan? Jeg kan godt lide julemad, det vil jeg ikke lægge skjul på, men vi har også fået et fint program med hjem, som er blevet vedligeholdt, så, og pulsbælter bliver man jo også tjekket med, så det er okay. Man kan ikke løbe sig sådan i fodboldform, synes jeg. Det er mere sådan grundform, og så kommer det med bolden og de der små sprinter, på, som er fodboldrelateret, de kommer her, mens vi træner. Så det var en dejlig, stille start, også med lidt løb, så det var godt. Kan du prøve at fortælle lidt mere om, hvad I har lavet til den her årets første træning? Jamen, vi startede med lidt morgenmad samlet herinde, og lidt snak og blevet velkommen til de nye. Så er vi ude at træne lidt teknisk og lidt possession, og så har vi spillet lidt på to mål, og så fik vi lige nogle 2 minutters løb her til sidst, for at få pulsen om.